Borgmester Jakob Bundsgaard tog for nogle uger siden rundt i Gellerup for at mødes med beboere og organisationer for at forklare, hvad politikerne vil med bydelen. Nu venter forhandlinger med Brabrand Boligforening, og man er ikke helt enig. Det betyder, at borgmesteren rykkede fra rådhuset ud i en container i Brabrand. Der sker en hel masse forandringer i øjeblikket i Gellerup og Toveshøj, og der kommer til at ske endnu mere. Vi har lavet en aftale i byrådet om, at vi gerne vil lave endnu flere forandringer, altså rykke og boliger ned og fjerne lejemål og bygge noget nyt op, fordi vi synes, der er brug for en anden beboersammensætning. Der er brug for, at der er flere af dem, der holder til i Gellerup. Der har en tilknytning til arbejdsmarkedet. Vi har brug for et fald i kriminaliteten og en stigning i trygheden. Flere unge, der får en uddannelse. Og det tror vi på, at vi kan understøtte ved at lave nogle fysiske forandringer, samtidig med, at vi laver en social indsats. Den første helhedsplan er jo det, vi i virkeligheden ser realiseringen af i øjeblikket. Og det, vi ønsker, det er at lave den næste version af helhedsplanen. Der er noget mere, vi har rykket 5 videre. Jamen, det er ikke endelig besluttet, hvad det er, der kommer til at ske, men i den aftale, der er indgået i byrådet, som jo så er, kan man sige, grundlaget for den forhandling, der så skal finde sted med Brabrand Boligforening og beboerne, der skal der fjernes yderligere 600-700 lejemål, og det betyder jo, at der faktisk kommer til at ske nogle meget store forandringer yderligere. Hvad siger Brabrand Boligforening til sådan noget? Jamen, de er jo klar til at gå ind i forhandlingerne, men man synes jo i udgangspunktet, at det er for voldsomt, det vi lægger op til, og det skal vi jo så have en snak om. Jeg tror, der skal nogle ret store greb til, for at vi kommer i mål med at skabe en bydel, som i større omfang ligesom reflekterer og spejler den resterende del af Aarhus, end det vi ser i dag. Når vi har fuldt gennemført, står til byrådet, en helhedsplan for Gellerup og Toveshøj og en for Bispehaven, så har vi samlet set fjernet 1000 almene boliger i de her områder. Ja. Og så bygger vi så tilsvarende samtidig 1000 nye almene boliger andre steder. Okay. Så vi samlet set holder den samme volumen af almene boliger. Også så der ikke er nogen, fordi dem, der bliver berørt af det her, skal jo nogle andre steder hen og bo. Og for at vi ikke skubber nogle af dem, der i dag står på ventelisterne til almene boliger, bag i køden, så er vi nødt til at bygge nyt, og det er det, vi gør. Der er en boulevard, som i virkeligheden strækker sig hele vejen fra Bazar Vest og så ned til det, der i dag hedder City Vest, som vist går og pynser på og lave nogle forandringer, der bliver ret spændende, og som kommer til at bidrage også til at løfte. Ja, det ser flot. Det er en flot boulevard. Det er en super flot boulevard, og det, der er tanken, det er jo, at man skal have den her egentlige byfornemmelse, så der kommer bygninger helt tæt op af boulevarden. Det er det, man får en fornemmelse af, når man er her. Heroppe har du Bazar Vest, et gammelt varmecentral, og så har du et administrationsbyggeri her, du har et stort ungdomsboligbyggeri her, du har nye kontorer til teknik og miljø her, og nogle andre privat kontorbyggeri her. Og der får man altså sådan en fornemmelse af, at der er man inde i en by. Og det skulle vi gerne også kunne fortsætte ned af boulevarden, så man får den der fornemmelse af, at det er en by. Der bor omkring 6.000 mennesker i Gellerup, som det er i dag. Det er jo en ret kraftig reduktion i forhold til, at der boede en 8-10.000 mennesker tidligere. Men fordi vi har lavet nogle forandringer, så er man reduceret. Men der kommer jo til at bo lige så mange igen. Bare i andre boligformer, altså private boliger og private lejeboliger og den slags. Og det er også i fuld gang, og der er faktisk investorer, der er interesseret i at investere, fordi de kan se et perspektiv i at bygge her, at det er noget, man godt kan både sælge og leje. Borgmesteren ser så glad ud, at det er så tegn på, at man eventuelt flytter sit kontor herud for bestandigt. Nej, jeg tror, det vil være ærgerligt, også ud fra sådan en historisk betragtning, hvis borgmesteren ikke sidder på Aarhus Rådhus. Aarhus kommer til at blive bevaret under alle omstændigheder, det er totalt fredeligt. Det bliver ikke rigtigt. Så der kommer jeg til at have min hverdag for det meste, men jeg holder rigtig meget ud af at komme ud, og har gjort det mange gange. Jeg har også faktisk gjort det i Gellerup tidligere, det er for 5 år siden, og bare fra den gang til nu er det helt vildt. Og så flyttet, så skal jeg jo også andre steder hen. Jeg har haft det flyttet til Bispehaven, jeg har flyttet til Tils, til Solbjerg og Lystrup og forskellige steder, fordi jeg synes, det er vigtigt, det der med at have
lang tid et sted, altså en hel uge et sted, så gør altså, at man kommer lidt tættere på de folk, der bor der.